Der bliver lavet safte med havtorn, hyldeblomst, rabarber og blåbær, men der bliver også produceret marmelader, honning, frugtvin og spiritus. Og så kan vi godt lide at lave mange små produktioner, så vi har mange forskellige produkter. Sammen med sin mand har ejeren ombygget en gård med æglæggeri til en produktionshal. Mine hænder har bare været skruet godt på. Man kan sige, at jeg startede med at tune knaller der, og så er det jo grebet om sig. Hyldeblomst er den mest populære saft, men medarbejderne har hver deres foretrukne smag. Jeg kan godt lide rabarbersaften. Strawberry jam and lemon and orange juice. Sjæleværmer, den er jeg også rigtig glad for. Det må nok være hyldeblomsten, tror jeg. Jeg er bit af rabarber, cafésaften og noget. Ja, det er lige mig. Fra den første flaske bliver pakket ud og transporteret ind på tappelinjen, til den igen kommer ud og bliver pakket på paller, går der cirka 1,5 time. Så bliver de tappet over i tapperen derovre ved 40 grader, og så kører de i tunnelpassøren. Og der bliver det så varmet op til 84 grader, hedder vores benchmark for at pasteurisere, men det kommer lige lidt højere op. Og så over at have etiketter på, rundt, og så bliver det igennem pakkemaskinen. Selvom det meste af tappeprocessen foregår automatisk, så er der hele tiden en medarbejder, der holder øje med produktionen. We always taste them because it's part of job to taste before you bottling or filling the jars with jam. Søborgård blev grundlagt i 1976 i Borup på Midtjylland af Poul Hansen. Han startede med at sælge varer på markedet på Køge Torv. Og så stod han ved siden af en, som havde nogle halvrødne æbler, og dermed så kom han i gang med at lave saft. Navnet på virksomheden stammer også fra Sjælland. Så det oprindelige Søborgård, det ligger på Sjælland, og der hedder gården Søborgård, fordi det er en gård, der ligger ned til en sø, hvor man bor. I 2005 var Ellen Nielsen i gang med en produktudvikleruddannelse i Sorø og kom i praktik på Søborgård. Da det så var overstået, og jeg var ved at være færdig med mit studie, så siger Poul, fortsætter du her bare? Og så sagde jeg, det vil jeg da gerne. Og så gjorde jeg det. Planen var, at Ellen Nielsen ville starte sin egen virksomhed med produktion af økologisk babymad, og hun købte derfor en gård uden for Stusgård. Og så sagde Poul, hvis du skal lave økologisk babymad, så kan du vel lige så godt også lave marmelade. Det er vel de samme maskiner. Nå, jamen det havde han jo helt ret i. Så skulle jeg jo ikke til at ud og købe babymadsmaskiner, og så flyttede vi maskinerne fra Søborgård i Borup herover og gik i gang med at lave marmelade, og så er vi så aldrig kommet i gang med at lave det der babymad. I dag arbejder Ellen Nielsens mand også i virksomheden, og han har ansvaret for maskinerne i produktionen. Et af de helt store projekter de seneste år har været at få gang i en ny og større produktionslinje. Der var en tapper til salg et sted, som var meget billig på auktion, og så købte vi den, og så derfra har det jo så grebet om sig, ikke også? Men ja, vi blev nødt til at skalere op for at følge med. Vi har ikke haft, kan man sige, finanserne som mange andre til bare at gå ud og købe ind, og så købe på første hylde, ikke også? Så det har været at købe ind fra alle mulige konkurser rundt omkring, ikke? I dag er det hyldeblomstsaft, der bliver tappet i store flasker. Råvarerne til produktionen kommer både fra Danmark og udlandet. De ting, som vi kan købe i Danmark, det vil vi gerne købe i Danmark. Men der er ikke så mange økologiske hindbærproducenter for eksempel i Danmark, så må vi jo købe det i udlandet. I produktionen har Mykola Schumacher været ansat i godt 4 måneder. Oh, I like it a lot. I used to eat for short time, so now I'm feeling here like a fish in the water. Han kom til Stusgård i juni sammen med sin hustru og datter, efter de var flygtet fra krigen i Ukraine. Ellen Nielsen og Niels Trolle Jensen har inviteret familien til at bo på gården. It's a great opportunity and we are all happy. My family, I mean, that we can live now and we can not hear all this bombing and blows and everything. So we calm down now. Datteren går i skole, og hustruen er ved at lære dansk, og selv er Mykola Schumacher glad for at kunne arbejde. I have worked for all my life since I was graduated at the university, so I can't just sit at home and wait for something. I want to work all the time.
Etiketterne til både flasker og marmeladeglas bliver malet af en kunstner fra Sjælland. Her har vi en marmeladeetiket. Der har vi fået sådan et maleri, som kommer ud. Bliver leveret som et maleri her, som jeg så skal prøve at trylle om til en etiket. Og det er der så i det her tilfælde kommet den her etiket ud af. Egentlig er Linda Pedersen uddannet bager, men hun startede som kontorelev i 2019 og er efterfølgende blevet ansat. Jeg kan godt lide at være herude. Det kan jeg godt. Altså, jeg får fingrene i alting herude, så det synes jeg er rigtig rart. Det er noget andet end at sidde på et stort kontor, hvor man typisk måske bare sidder med et område eller noget. Og ja, så er der jo nogle udfordringer med noget grafisk arbejde og sådan noget, som jeg slet ikke havde forestillet mig egentlig skulle til. En af opgaverne på kontoret er at have kontakten til kunderne, som både er caféer, specialforretninger, gård- og helsebutikker. En del af kunderne får leveret varer af Søborgårds chauffør. Jeg synes, det er den bedste dag i ugen, at jeg kan få lov til at komme ud og køre. Og det er... Jamen, der er en vis frihed i det også jo. Du styrer jo ligesom selv dine pauser til dels og sådan noget, og du bestemmer ligesom selv, hvor du har lyst til måske at holde en pause, og du behøver ikke stress over, at der måske er en chef, der går under dig i nakken heller. Sådan. Dennis Oksbøl har været ansat i 6 år og er nu gået i gang med en uddannelse som lager- og transportoperatør. Det er sådan ligesom en blanding mellem, ja, det ligger egentlig i navnet, lager og transport, så det er ligesom en hybrid mellem lager og logistik og så lastbilchauffør. Så jeg synes, det er den bedste uddannelse for mig også. I 2013 overtog Ellen Nielsen driften af Søborgård, og i dag ejer hun også 80% af virksomheden, mens grundlæggeren Poul Hansen stadig ejer resten. Dengang, da vi har lavet marmelade og saft for Søborgård i en periode, så er Poul og jeg ude at spise, og vi er nok også på en bar bagefter, og der bliver vi enige om, at den rigtige vej fremad, det må være, at vi skal købe Søborgård af ham. Selvom grundlæggeren officielt er pensioneret, så hjælper han stadig til, når der er brug for det. Men der kommer også nye kræfter til. Det nyeste medarbejder er i dag i gang med at pakke julekalendere. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Jeg kan lide det. Jeg går lidt og tænker på, hvordan folk vil reagere, når de så åbner de forskellige dage. Så jeg prøver at placere dem sådan lidt strategisk. Altså i forhold til, hvad man får juleaften og sådan noget. Hvad har du valgt til den 24. Sjælevarmer. Det er sådan lidt en blandet drink med en masse forskellige ting i. Med blåbær, solbær og ingefær og alt muligt. Og det smager bare rigtig godt, synes jeg. Det er ikke kun længere virksomheder, der kan købe Søborgårds produkter. Under coronanedlukningerne kom der gang i en netbutik, og nu er der endnu en mulighed, hvor private kan købe de økologiske produkter. Når vi ligger på landet, som vi gør, og har de produkter, som vi har, så er der også mange, der forventer, at man ligesom har en butik, hvor man kan komme og købe noget, og så kan vi også bruge det til som showroom, sådan så at alle vores produkter ligesom kan blive vist frem. Langt det meste bliver solgt i Danmark, men Søborgård eksporterer også en lille smule til Norge, Sverige, Østrig og Spanien.